Hej Mads. Ja, hvem er du så? Jeg er det, du vil kunne blive. Du kommer aldrig ud. Mener du det? Ja. Så kan det godt være, at jeg skal til at finde en ny plan. What? Wow. Oh, det er vildt det her. Hey, maskeret mand. Har du set, hvor meget det har sneet i nat? Altså, jeg vidste egentlig godt, at det ville ske, men ja, det er flot at opleve igen. Du siger så mange ting, der ikke giver mening. Skal vi lege sneboldkamp eller et eller andet? Bygge en snemand eller sådan noget? Altså, det kan vi vel godt. Hvad var det? Hvordan gjorde du det? Det var mig, der kastede en snebold på dig. Er det sådan noget black magic eller sådan noget? Det var jo ikke fedt. Jeg tror hellere, at vi må stoppe med at lege sneboldkamp. Okay, men hvordan? Det gør stadig ondt. Hvad gjorde du? Hvem er du?